Velkommen til sæson 2 af Follower Farmer. Jeg hedder Jens Martin Bramsen, og jeg fik lov til at tage en sæson mere. Så nu får vi se, om jeg kan fortælle jer noget nyt og spændende her i år. Men jeg vil give det et forsøg. Vi kan lige starte med at gå ud og se, hvad jeg har gang i her. Nå, som I kan se, så er jeg i gang med at slæve marken over med sådan en gammel lagerslæber her og gøre klar til såning. Ideen er at slæbe den over og så få ammoniak på det, og så sår jeg bagefter og placerer noget gødning. Men det der er lidt svært i år, det er, at det er meget vådt ned i, og ligesom at beslutte, hvornår er det rigtige tidspunkt. Altså nu giver det regn om et par dage her, så det er jo meget begrænset, eller jeg når ikke at komme i gang med at så. Men altså, det er heller ikke så godt at komme for tidligt i gang og lave gule striber i kornet, og at det ikke bliver optimalt. Så ja, det har virkelig været en svær beslutning, hvornår det rigtige tidspunkt er. Altså, I kan lige se her, der er kommet en sten op i jorden, som jeg lige stoppede for at få fat i. Hvis man lige graver her lige nedenunder overfladen, altså, der er det stadigvæk smaskvot hernede i jorden. Så vi skal i hvert fald ikke ud og lave alt for meget. Og slet ikke ammoniaktand et godt stykke ned i jorden. Så jeg tror, det har været godt nok at vente her lidt længe. Men jeg håber bare, at det ikke giver alt for meget regn her i næste uge, så jeg kan komme i gang med at så rimelig hurtigt derefter. Så men jeg skal lige have den her sten samlet op. Så er vi kommet tilbage til laden, og det gav regnvejr, som forventet. Og så kan vi stå og kigge på alt det her såsæd. Det håber jeg virkelig, at jeg kommer til at så i næste uge. Jeg tror nok, at jeg er glad for, at jeg ikke fik det sået her inden regnen, og det klappede helt sammen i jorden. Men det er jo aldrig til at vide på forhånd, om hvad der har været den rigtige beslutning. Nå, men i forhold til, hvad jeg ellers vil fortælle om i år, så tror jeg, at fokus skal være sådan lidt på præcisionsjordbrug, og jeg har fået nogle nye jordprøver fra Soil Optics, som meget detaljeret, ligesom, hvor vi kan se, hvordan markerne ser ud under neden. Så det tror jeg vil nørde lidt i. Og så er der selvfølgelig alle de sædvanlige forsøg, hvor man kan lave nogle sprøjtespor i hister her med nogle forskellige behandlinger og sådan noget, hvor vi kan se, hvad er effekten af det. Altså sådan en bedrift som den her, der har jeg jo rigtig mange afgrøder, og jeg går meget op i det her med et alsidigt sædskifte og variation og sådan nogle ting. Men i den her sæson, der tror jeg, at vi skal fokusere lidt mere på nogle enkelte afgrøder for ligesom at komme i dybden med de ting. Og de afgrøder, jeg tænker, at vi skal snakke lidt mere om, det er hvede, og det er raps, og så er det frø. Altså nu er det ikke helt tilfældigt, at vi står her foran såmaskinen. Jeg har sat lys på i dagens anledning. Fordi der er sket et nyt, og det tror jeg, vi går hjem og nørder med om lidt. Men jeg tænker, at vi først lige skal starte med at gå ud i marken og se på noget raps, og se, om der er noget lys bladplet, og se, hvor langt veden er, og hvordan der vil ledes. Så det gør vi lige til at starte med. Vi er kommet ud i en hvedemark, eller ud til en hvedemark. Det er den, der er tidligt sået, så det er den, der er sjovest at kigge på. Og den forfrugtende raps, så den står også kraftigt, kan man sige. Den fik også lam i efteråret, så på den måde så er der virkelig meget slag på. Så den skal i hvert fald vækstreguleres. Jeg har ikke fået det gjort endnu. Temperaturen har simpelthen været for lave, synes jeg. Så, men lad os lige gå ud og kigge på den. Lad os lige prøve at tage en plante op og se, hvor langt vi er. Så hvis man finder hovedskud her, så kan vi lige prøve at skære den op og se, hvor mange knæ den har.
Nu har jeg fået skåret en plante op her, og man kan se, hvis man kigger på knæene her, at vi er i sætte 31 eller sådan noget. Så det her blad her, det er fjerde sidste blad. Så det er det helt rigtige tidspunkt at få den vækstreguleret her. Jeg kører nok noget opfølgning på noget ukrudt her lige i starten af næste uge. Og så tager jeg en lille smule vækstregulering med, noget Cycocel, og så følger jeg op senere, fordi den her mark er meget kraftig, så derfor den skal have noget senere. Om det bliver Merx Top eller noget Modus eller et eller andet, det finder vi ud af. Men det gør jeg så senere med den første svampsprøjtning. Vi står tilfældigvis lige ved siden af rapsmarken, og den er allerede langt fremme, og jeg har allerede vækstreguleret den. Men lad os lige gå over og kigge på den og se, om vi kan finde noget lys bladplet. Jeg har gået og kigget lidt her, men jeg synes ikke rigtigt, jeg kan finde noget lys bladplet. Det er i hvert fald meget lidt, så, og jeg har heller ikke behandlet for det. Men jeg har vækstreguleret den, men altså den er allerede meget høj. Og som altid, så er det jo super svært at finde et vindue til vækstregulering, fordi det har været virkelig koldt. Så når er det lige den dag, der er med høje temperaturer, inden de ligesom bliver alt for høje. Men altså, jeg har kørt noget Carex her. Og grunden til, at jeg også vækstreguleret, jeg er egentlig ikke bange for, at den vælter, men marken er meget tynd. Der var lidt fremspiringsproblemer her i efteråret, fordi der var så tørt frem til den 7. september, så marken er sådan meget ujævn fremspiret, og der mangler nogle planter og sådan noget. Det skal nok blive en fin mark alligevel, men nogle af de steder, hvor der ligesom står nogle små planter ved siden af, så kunne jeg egentlig godt tænke mig at dæmpe lidt nogle af de store, for at vi får en mere jævn mark. Men altså, jeg ved ikke, om den her vækstregulering den virker, fordi det har simpelthen været så koldt. Altså, som I kan se, så er marken faktisk allerede langt fremme. Vi er kun i midten af april. Så det er jo et eller andet sted helt vildt, at med så lave temperaturer, den er så langt fremme. Men der går ikke 14 dage, så står den her i fuld blomst. Det går helt vildt hurtigt, hvis vi får nogle temperaturer her i næste uge. Så det var ikke længe før, at vi skal tage stilling til det der med sommersprøjtninger. Men ja, vejret er ikke det bedste. Nu bliver det heldigvis lidt bedre, men lad os lige køre hjem og kigge på nogle maskiner. Altså, jeg kan jo lige så godt sige det. Jeg fik et blåt øje i går aftes, fordi jeg stod og rodede med de der hydraulikslakker og fik den i hovedet. Nu skal I se det nye for i år, fordi jeg har købt en ny fronttank. Og det illustrerer meget godt, hvordan jeg tænker det der med plantavl, fordi den koster 25.000, og jeg tænker, at jeg kan få meget værdi ud af det. Jeg kørte jo også med en fronttank sidste år. Problemet med det var, at jeg havde bygget min såmaskine om til 10 cm rækkeafstand. Og der passede rækkeafstanden ikke længere. Så ideen er nu, at jeg blæser med den der gamle fronttank, der er noget gødning om, og så bliver de så med nogle y-stykker fordelt ned i såskærene. Så det er sammensåning af gødning og såsæd. Og det er selvfølgelig godt både til hvede og havre og byg og så videre. Og hvede, der kan man lave noget sjovt i løbet af efteråret med noget DAP. Men jeg tænker også i forhold til græsfrø, fordi det bliver også sammensået med græsfrø-gødningen og græsfrø for, at græsfrøet virkelig kommer fra start allerede, når det bliver sået. Så det har jeg store forhåbninger til. Og så vil jeg også lige påpege, at jeg går meget højt op i det der med jordtryk, og det er en gammel traktor, men fordelen er, den vejer ikke særlig meget. Store dæk, et let køretøj, kan man sige. Så der er i hvert fald nogle år, hvor det er en stor fordel. Jeg må hellere komme ind og spise frokost. Næste gang, så tænker jeg, at vi snakker lidt mere om præcisionsjordbrug, og jeg håber, jeg har fået sået og så videre. Og at vejret er blevet lidt bedre. Nu er solen allerede på vej. Så jeg håber, det lover godt for næste uges tid, at jeg kan få noget sået. Så vi har lidt mere at se på næste gang. Så hvis I har nogle spørgsmål eller et eller andet, så må I meget gerne stille dem nede i kommentarfeltet, så skal jeg prøve at se, om jeg kan svare på det. Og ja, så ses vi. Hej! Men I får lige et efterskrift her. Der er gået en uge. Det blev solskin igen. Det blev rigtig fint tørt. Og så kom jeg i gang med at så. Og ja, det har jeg faktisk gjort i 3 dage nu.
og er ved den sidste mark her. Så det går faktisk rigtig godt. Det går også fint med min nye frontsåmaskine her. Jeg nedfælder 100 kilo sådan noget majsgødning med meget fosfor. For lige at starte planterne op, og så har det fået 100 kilo ammoniak inden. Så det går ganske fornuftigt, og jeg tror også, at jeg når at blive færdig med den sidste mark her, inden det giver regn i aften. Så alt i alt meget fint. Det gik som det skulle.